Har du haft en trekant med din veninde Manja og en anden fyr? Har du været din kæreste Sandra utro op til flere gange? Har du dårlig samvittighed over at lade din veninde Manja betale dig 2.000 kroner for at have sex med hende? Velkommen til Cliff Andreasen. Velkommen til. Hvordan har du det? Jeg har det fint. Det er da et godt udgangspunkt. Er det ikke det? Vi har ellers lige fået at vide, at du synes selv, at du er meget uheldig. Ja. Det er godt, hvad du har det der. Hvad er det, du er så uheldig med? Men det er alting. Det er næsten alting. Sådan. Jeg arbejder i Norge, så jeg når alle færgerne og flyene og ender i Sverige og sådan noget der. Hvem er det, der sidder i sofaen? Jeg hedder Sandra, og jeg er Cliffes kæreste. Jeg er Jørgen og Cliffes far. Jeg hedder Ulla, og jeg er Cliffes mor. Og jeg hedder Maj, og jeg er Cliffes søster. Jeg hedder Manja, og jeg er Cliffes veninde. Har du haft en trekant med din veninde Manja og en anden fyr? Ja. Det svar er sandt. Sandra, du så lidt overrasket ud, da svaret kom op her. Ja, det er jeg også. Meget. Ja, det vidste jeg ikke. Jeg synes, Cliff han er sjov at være sammen med. Har du haft sex med din veninde Manjas gode veninde, selvom Manja forbød dig det? Ja. Det svar er sandt. Manja, hvad siger du til det? Jeg siger ikke noget. Har du dårlig samvittighed over at lade din veninde Manja betale dig 2.000 kroner for at have sex med hende? Nej. Det svar er sandt. Så Manja betaler dig 2.000 kroner for at have sex med hende. Jeg ved ikke, om jeg fik alle sammen, men... Er du flov over, at din store søster er overvægtig? Nej. Det svar er sandt. Har du gemt en pistol i dit soveværelse? Ja. Det svar er sandt. Græd du, mens du sad i fængsel? Nej. Det svar er sandt. Angrer du dine voldelige handlinger? Nej. Det svar er sandt. Det er meget ked af at høre. Det gør mig virkelig ondt. Fordi jeg ved, at Cliff han er et godt og rart og varmt menneske, så det gør lidt ondt. Det er da også træls. Det er det da. Det er det da, men altså, man skal da ikke, hvis man gør noget, så kan man ikke fortryde det bagefter. Sådan har jeg det da. Har du stjålet flere tusind kroner fra en politimand, som forsøgte at hjælpe dig? Ja. Det svar er sandt. Er du stolt over den person, du er i dag? Ja. Det svar er sandt.
Hvorfor er du stolt? Jamen, jeg synes, jeg har gjort det godt det sidste par år, det synes jeg. Ja. Har du været din kæreste Sandra utro op til flere gange? Ja. Det svar er sandt. Ja. Hvad vil du sige? Der vil jeg godt have lov til at sige, at det var lige i starten, ikke også? Jeg tror ikke selv, der blev noget. Så det var lige i starten. Der var ikke... Det er ikke noget, der er sket inden for det sidste lang stykke tid. Det er lige i starten. Sandra, kan du tilgive ham? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Cliff, her kommer dit 15. spørgsmål til 100.000. Ville du forlade din kæreste Sandra og finde sammen med din ekskæreste Maj igen, hvis Maj bad dig om det? Ja. Det svar er sandt. Sandra, havde du det her på fornemmelsen? Ja, det havde jeg. Ja. Jeg vidste det faktisk godt, så det kommer ikke som en overraskelse. Det gør det ikke. Og det kan du godt leve med? Det får vi at se. Ja. Har du nogensinde truet din mor? Ja. Det svar er sandt. Hvad troede han dig med, Ulla? Jamen, jeg tror nok, jeg blev truet sådan. Og så blev jeg spyttet i hovedet. Jeg blev sådan trængt lidt op i et hjørne. Og du har sagt undskyld? Det tror jeg nok, jeg har. Godt. Her kommer dit 17. spørgsmål. Synes du, at din mor har været en god mor? Nej. Det svar er sandt. Jamen, jeg synes, jeg sidder meget overrasket over det her, fordi jeg synes jo, at der er en, der altid har været der for Cliff, så er det jo min mor. Ja. Jeg vil ikke argumentere mere til det der. Nej. Nej, men det vil jeg faktisk godt gøre, for det synes jeg faktisk ikke passer. Nej. Jeg synes, at vores mor altid har været der for Cliff, og hun har været som en af de der, I ved, de der runde, man kan ligge ned, som så ligger sig ned, men lige så snart du giver slip fra den, så rejser den sig op igen. Og det er faktisk det bedste billede, jeg kan sætte på i forhold til min mor og Cliffes forhold. Det er fandme spændende, det er. Er du bange for din far? Ja. Det svar er sandt. Hvorfor er du bange for din far? Det er en længere historie til, men jeg tror ikke, vi skal komme ind på den her. Det tror du ikke? Nej. Jeg tror godt, han selv ved det. Jørgen, har en grund til at være bange for dig? Nej, det er ikke. Stop. Ja. Stop. Next. Stop. Stop, Cliff. Jeg synes, det var meget hyggeligt, mand, men jeg stopper her. Jeg har virkelig brug for penge. 200.000. Ja. Det er det. Jamen, din ærlighed er indbragt dig 200.000, og du stopper, mens lejen er god. Stadigvæk forhåbentlig. Ja. Tak fordi du var med. Den barske sandheder indbragte Cliff 200.000 kroner. Og hvis du vil vide mere om Cliff og om programmet, så klik ind på TV3.dk. Sandhedens time er slut for i aften. Tak fordi I kiggede med.
der er mere Sandhedens Time næste onsdag. Men vi åbner dørene for Tej og hans team lige straks i Ekstrem Hjemmeservice. Derefter slår der gnister mellem Lea og Pernille. Hvad må Sanne siger til det i det nye afsnit af Paradise Hotel? Det er da også træls. Det er det da.